under nu og starten. Nu kører under. Men så skal I selvfølgelig bare have så meget fart som overhovedet muligt. Her. Og ned og hente den, så når du laver. Så du ikke kommer til at køre egentlig bare den der vej. Godt lige op. Dernede. Vi må gerne variere den. Vi må gerne med fingre. Det skal ikke være noget eksplosivt. Det er bare lige. Vi må samme skole. Og I bruger koldt. Men godt til næste gang, så vi starter op. Kom til at gøre sit sæt. Så lås den lidt. Vi kan gerne holde den her. Kør den her. Thomas Kortebæk, fysisk træner i Skanderborg Håndbold. Du har sendt spillerne på ferie i dag. Ja. Og de har fået nye ferieprogrammer. Hvad står kosten på her de næste 4 uger for ligaholdet? Jamen altså, fordi de har fået ferie, betyder det selvfølgelig ikke, at de ikke skal lave noget. De skal lave en hel del. De har arbejdet rigtig, rigtig godt her fra starten af maj. Og indtil nu, hvor vi har haft benhård fysisk træning, og det skal vi selvfølgelig ikke smide væk hen over sommeren. Så de har mellem 4 og 6 fysiske træningspas, mens de er væk. Og det går alt lige fra løbetræning til vægttræning. Har de ikke adgang til vægte, jamen så har vi simpelthen et kropsstyrkeprogram, som faktisk også er rigtig hårdt. Så det er det sådan primært går med, og så går det selvfølgelig en hel del med at få vedligeholdt skulderen, så de ikke kommer tilbage efter en uges tid, og så har de fået skudarm. Så det er sådan dels noget vedligeholdelse, og så skal vi egentlig også bare holde formen lidt op. Så du gik og instruerede nogle af de nye spillere, der er her. Det er jo altid en udfordring at få nogle spillere ind, som ikke har været vant til at gøre det på den måde, som vi gør det her. Jamen det er det, men jeg synes egentlig også, altså for 5 år siden var det en endnu større udfordring. Altså der er flere klubber har fået mere fat på det fysiske også. Så mange af øvelserne kender de det, og så kalder man måske lige øvelserne noget forskelligt. Men det er en god udfordring, fordi hvis de starter på et eller andet niveau, hvor de måske ikke har haft så meget erfaring med styrketræning, jamen så har de også større rum for at forbedre sig. Så det er egentlig bare kun en udfordring, som jeg tager op. Så vi kan tage frem til, at vi får nogle spillere i god form, når vi skal starte træning op midt i juli måned. Så hvis de gør det, de bliver sat til, og det gør vi alt, hvad vi overhovedet kan for at få den til at forstå. Vi har blandt andet lige testet her inden sommerferien også, og vi kommer til at teste første dag, de kommer tilbage. Så hvis de ikke har overholdt deres træning, så fortæller testresultatet også. Men det har vi bestemt en forventning om.